Kigge lidt ud i fremtiden, og vi har fornøjelsen af at have fremtidsforsker Anne Skarp fra Future Navigator på besøg, og fortælle lidt om, hvad er det for nogle tendenser, vi ser. Så velkommen til. Tak skal du have. Og tak alle sammen, fordi I kom tilbage. Det var rigtig dejligt. Og jeg har faktisk glædet mig rigtig meget til det her i dag. Jeg har selv, jeg ved ikke om I kender det, men det der med at være omkring de 40, og man har arbejdet med et eller andet, som man synes er rigtig spændende, som jeg selv har gjort med fremtidsforskning i de seneste 12-13 år efterhånden. Og så er det ligesom om ens liv, det begynder at loope. Det kan igen det der med, at man synes bare, at det har man hørt før, og det har man læst før, og man går til konferencer, ikke, hvor det er sådan noget, jamen den bog, den har jeg også læst, ikke, og der er folk, der ringer og siger, jamen har du hørt om det, og det er sådan noget, ja, det har jeg hørt før. Og så ender man jo som gammel prut, ikke? Så man går rundt sådan de næste 40 år og siger, ja, det har jeg hørt før, ja, det går også over det der, ikke? Så jeg har simpelthen sat mig for at bruge de næste 10 år af mit liv til at blive dygtig til noget, som jeg i bund og grund egentlig ikke ved en skid om. Nemlig alt det her, som der bliver snakket om her, ikke, med big data og monitorering. Så det er fantastisk at sidde og høre på nogen, hvor man sidder og tænker, kæft, det har jeg hørt her. Den bog har jeg aldrig hørt om, den der scoring points, ikke? Så egentlig at have den der, hvis I har det ligesom mig, ikke, at det her det er et nyt og åbent univers, som man kaster sig ud i. Og så have den der lidt barnlige glæde med at sige, okay, det her det kommer altså til at tage noget tid at blive klædt på til, og man skal gøre sig umage, men også fantastisk at få lov til at dykke ned i et område, som er så spændende, hvor der ligger så mange lukrative muligheder, men selvfølgelig også muligheder for at gøre verden til et bedre sted at være. Ja, det må muligvis være en rigtig god nyhed for nogen, og en dårlig nyhed for andre, men svenskerhåret kommer tilbage. Og jeg synes faktisk, det er en rigtig god sådan et billede at lægge ind i sit baghoved for virksomhederne i fremtiden. Det er, at man skal have svenskerhår. Så man skal have low-tech in front og big data in back. Så I forstår godt, hvad jeg mener, ikke? Det her med, at man skal have Amazon for eksempel, ikke? Den intuitive side, man går ind på, så ligger sådan en kæmpe hav her om bagved. Det samme gælder jo for vores mobiltelefoner, for manualer, for alle mulige brugergrænseflader, der bliver mere og mere simple at gå til, hvor der i virkeligheden bare skal være et billede af, hvad man gerne vil sælge, en knap, hvor der står køb på, ikke? Og så ligger der alt muligt andet her bagved, som man kan bruge til hele tiden at designe, hvad er det, der er meningsfuldt for de folk, der kommer ind. Så det synes jeg bare sådan rent overordnet er meget godt, det der, hvis man ikke kan huske, hvad fanden var det gik ud på, svenskerhår. Svenskerhår, det var det, vi skulle have. Og så siger jeg jo en hel masse, og I skal også snart have frokost, så det er ikke sikkert, at de har så meget energi på nuværende tidspunkt. Jeg kan godt lide sådan lige at komme med konklusionen op front, og det er fra mere til bedre. I øvrigt har jeg også hørt, at hjerneforskere de siger, at hvis man skal huske det, som bliver sagt, og hvornår man lytter bedre, så er det med lukkede øjne. Så hvis I har lyst til at sidde og lukke øjnene, så er det helt fint med mig. Ja. Og hvis man så falder i søvn, så har jeg også kun én regel, det er så at det er ordentligt. Ikke? Så ligger du der ned på skødet af hende den søde med de blå trøje der på, ikke? Og så kan du ære ham lidt her på siden, ikke? Så skal jeg nok tale til underbevidstheden i stedet for. Så hvis der er én ting, som vi så skal tage med ud over det her med svenskerhåret, i forhold til fremtid og forbrug og alle de her ting, vi kan lave, så er det fra mere til bedre. Men nu har vi levet i masse år, hele industrisamfundet, ikke? Det har gået ud på, at hvis vi laver noget mere, og hvis vi nåede noget mere, hvis vi har flere kunder og større bygninger og flere visitkort og solgte en masse produkter, så vil alting blive godt. Men sådan er det desværre ikke længere, specielt ikke i et velfærdsland som Danmark. Der kan man faktisk på statistikkerne se, at mere og bedre det er blevet afkoblet fra hinanden. Altså værdi og vækst, det er ikke det samme. Og heller ikke vækst og velfærd. Det er faktisk sådan i Danmark i dag, at når vi får flere ting, så bliver vi i dårligere humør. Jeg ved ikke, om der er nogle af tøserne her, der har prøvet det der med, at man går ud og shopper, og så køber man en hel masse ting i nogle poser, og så sætter man det hen i et sted, og så går der ligesom et par uger, og så tænker man, hov. Det er lidt det, ikke? Det her med, at man kan godt ligesom få det der rush af, at man får tilfredsstillet et biologisk behov for at gå ud og købe nye sko. Men det er ikke det samme, som man sådan har den her længerevarende glæde. Så fra mere til bedre er altid super nemt, når vi kigger på de andre. Vil I for eksempel i fremtiden have flere programmer i fjernsynet, eller vil I have bedre programmer i fjernsynet? Vil I have flere politikere eller bedre politikere? Kan vi slippe for det? Det kan vi faktisk godt. Jeg har lige været inde hos Christiansborgs IT-folk, og der var de 100% enige om, at om 10 år, der har vi virtuelle folketingspolitikere. Der har vi bare sådan nogle big data, evolutionære algoritmer, avatarer, som er sådan nogle konstellationer af, hvad vi som borgere går rundt og tror og mener. Koblet med noget ideologi, ikke? Fordi vi godt ved, at vi ikke ligesom bare kan gå og leve vores liv, der skal være noget fremtidsvision på. Og så kan det godt være, at det bliver ligesom, I kender godt den der vits med piloterne og hunden, ikke? Det der med, at i fremtidens fly, der er der en pilot og en hund. Der er en mand og en hund, ikke? Og manden han er der for, at vi skal være trygge, når vi sætter os ind i flyvemaskinen. Og hunden er der for at holde manden væk fra knapperne. Og så vil det måske også være med politik, ikke? Altså der vil også være nogle personer, fordi vi kan ikke rigtig lide, at det bare kører på IT, ikke? Men i virkeligheden, så behøver de ikke, så skal de helst bare lade være med at pille alt for meget ved tingene, ikke? Så fra mere til bedre,
rigtig god ting at huske på, ikke? Hvis I sidder derude, fordi I kan sagtens lave mere og sælge mere, men det er ikke det samme som, at det er bedre. Altså man kan godt tjene flere penge, det er ikke det samme som, at det er bedre penge. Vel? Så det er også her med at have noget hjerte og have noget begejstring over for det, man laver, man faktisk gerne vil noget godt med det. Fordi der, hvor vi er på vej hen, det er også, at vi begynder at måle succes på, ikke hvor mange ting man sælger, men hvad det er for et socialt impact, man har på sin målgruppe. Så for eksempel supermarkeder, som jeg arbejder en del med, og går ud og siger til dem, at jeg kan sagtens forestille mig en verden uden supermarkeder. Det kan jeg sagtens forestille mig om 10 år, så går vi rundt til hinanden og siger, jeg kan huske dengang, vi gik ned til et supermarked. Og vores børn ville sige, hvorfor det? Jamen det var fordi, vi skulle have varer, så købte vi om sådan nogle vogne og puttede ting i. Ej, hvor åndssvagt, ikke? Hvorfor gjorde jeg det? Jamen det var fordi, sådan gjorde man. Og så stod man sådan en kø. Hvad er en kø? Jamen, det er sådan et sted, hvor vi stod og ventede på at betale. Betale? Hvad fanden er det? Og det kan jeg sagtens forestille mig. Og et supermarked i dag vil jo måle sin succes på, hvor mange ting de sælger per kvadratmeter. Et supermarked om 10 år vil måle succesen på, om de ting, som man nu køber, der kommer med hjem, dem kan man jo så faktisk monitorere. Det kan du allerede i dag. Det gør Tesco også, ikke? Hvor mange gange bliver sådan et glas med syltetøj, der er ikke flyttet op og ned af en hylde, og kører det lige en tur mere rundt, ikke? Før det bliver placeret et eller andet sted. Så i fremtiden, der vil man kunne måle på, hvad er det for nogle ting, der står inde i køleskabet. Bliver de opbevaret korrekt? Hvor mange gange bliver det flyttet ind og ud? Spiser vi det så? Hvordan har vores krop det med det? Og hvor meget af det smider vi ud i den anden ende? Altså, ikke den. Det kan også godt ske. Ja. Altså faktisk har jeg hørt, at man nu i øjeblikket arbejder på at lave intelligent brændstof, altså benzin til fly og biler osv., som så sender data tilbage om, hvordan det bliver forbrændt. Altså, så tænk fiskeolie, ikke? Altså, det kan man faktisk også lave med fiskeolie, så det fortæller noget om, hvordan du bliver forbrændt. Ikke du forbrændt, men hvordan det bliver forbrændt inde i din krop. Så det her med at have noget bedre, et bedre mindset på, hvad er det egentlig, vi gerne vil. Jeg var ude til ledelsens dag i Tivoli Hotellet, det var vist i går eller forgårs. Og der var Falks direktør, Allan, kan jeg huske, han hedder, men Allan rigtig god, og han fortæller om, at Falk er det her kæmpestore virksomhed, som efterhånden er vel en af Danmarks største internationale virksomheder. Han sagde, at du kan ikke lave det her, hvis ikke du har hjerte. Så du kan ikke gå ud og monitorere folk og monitorere dine medarbejdere og dine kunder osv., hvis ikke du har hjerte, fordi det finder folk så simpelthen ikke i. Og et rigtig godt eksempel på det her med fra mere til bedre for ham, det var, at i USA, der er der 14% af deres kunder, der aldrig betaler. Og det er fordi, det er de her fattige mennesker, ikke, der ligger på gaden. Når du kommer i en ambulance, så samler du dem alligevel op. Hvorfor gør du det? Det er fordi, hele din medarbejderstab har søgt det her job, fordi de godt kan lide at redde menneskeliv. Så hvis du tænker i mere, så vil du sige, at det er 14% af dem, de betaler altså ikke. Så må du få pengene af dem med det samme, eller også må du lade dem ligge. Du kan ikke sige til de der medarbejdere, fordi så vil de ikke arbejde for dig. Så det han så sagde i stedet for, det var, at de havde indført deres eget lille socialdemokratiske udgave af Danmark i USA, fordi så var det jo bare alle de rige, altså alle forsikringsselskaber og virksomheder og sådan noget, ikke? De fik så lov til at finansiere, at de faktisk skulle tage sig af de der 14%, som aldrig nogensinde betalt. Yes. Jeg er faktisk selv fuldt ud overbevist om, at om forrige år, der vil fremsynede nationer, og forhåbentlig også Danmark, indføre bruttonational lykke som det samfundsmæssige mål. Og hvorfor det? I dag der har vi jo bruttonationalproduktet, og faktisk vil man gerne fra starten af have haft bruttonational lykke, men det kunne man ikke få, fordi man kunne ikke måle på, hvad lykke det er. Hvis du tænker på i USA, der hedder det jo Pursuit of Happiness, ikke? Det hedder ikke The Pursuit of Productivity. Ved I godt, hvad produktivitet det er? Hvis vi sidder i et eller andet møde, hvor folk sidder og snakker produktivitet, altid sjovt at sige, hvad er produktivitet? Der er helt vildt mange, der ikke ved, hvad det er. Men de snakker bare om, at det er det, vi skal have, ikke? Fordi det redder alt. Altså produktivitet er jo bare, hvor mange ting, altså ikke værdi, men hvor mange ting, vi kan producere per tidsenhed. Det er produktivitet. Så kan jeg jo spørge jer, i jeres liv med jeres virksomheder, hvis I producerer flere ting per tidsenhed, altså det er så det samme som, at I har succes. Det er det jo ikke, vel? Det er det samme som, at Danmark har succes, hvis vi alle sammen producerer flere ting per tidsenhed. Hvis er nogen her, der har børn, der går i skole? Er der nogen af jer, der har været børn, der gik i skole? Har karakterer rigtig meget at gøre med, hvordan man klarer sig godt senere hen i livet? Gode karakterer, det er det samme, som man klarer sig godt senere hen. Har det heller ikke vel? Så det igen der med PISA-undersøgelser er fint. Altså, det virkede rigtig godt en gang. Vækst virkede rigtig godt en gang, og selvfølgelig skal vi stadigvæk have det. Selvfølgelig skal vi stadigvæk have industri, det er bare ikke nok længere. Så bruttonational lykke kan man faktisk nu få. Vi har nu 50-60 års socialpsykologisk forskning, der begynder at vise os nogle mønstre og nogle sammenhæng i, hvad er det egentlig, der overordnet set gør, at folk er mere lykkelige. Og her kan man for eksempel måle på, I kan selv gå ind bare slå op på nettet, Gross National Happiness, der findes masser af økonomiske analyser og kommer nye bøger og afhandlinger om. Men det kan for eksempel måles på, skal jeg lige se, om jeg har den her over, den har jeg lidt senere, ikke? Men det måler blandt andet på fællesskabernes vitalitet og på miljøets tilstand og hvordan man bruger sin tid. Så I skal jo prøve at forestille jer, ikke, at hvis I lever i Danmark, hvor der bliver mål på bruttonational lykke, så handler det jo om, synes du selv, du lever et godt liv? Altså får du udfoldet dit potentiale? Har du tid til at være sammen med din familie, dine venner? Deltager du i foreningslivet?
Bor du et sted, som du godt kan lide at bo, eller bor du inde midt i byen, fordi du troede, der lå lykken, ikke, og det gjorde den så ikke alligevel? Så kunne I ikke godt tænke jer det? Altså sådan helt ærligt, kunne det ikke være meget fedt? Kunne det ikke være lidt dejligt? Ikke? Og det vi også ser i forhold til det her mere til bedre, det næste slide, der kom der, det er bullshit-filter. Altså, som jeg læste en, der sagde, people do not have a short attention spans. We have finely tuned bullshit filters. Altså, vi er jo ikke dumme, vel? Så det her med, at hvis man går ud med et eller andet produkt, det kender vi også godt fra jer selv. Vi ser en eller anden reklame i fjernsynet, som vi plejer at se med noget L'Oreal, because you're worth it. Hvis du vasker dit hår med det der shampoo, så bliver du bare lige så lækker som mig. Gør man det? Nej, det gør man ikke, vel? Altså, jeg raised the bar with the Duplo piece of shit. Altså, hvad fanden ellers sidder, ikke? Så får du venner, og dine bryster strutter, ikke? Men klaske aks på, ikke? Så kommer damerne så. Altså, bruger den af aks. Så kommer damerne. Altså, jeg har sgu aldrig set det ske i virkeligheden, ikke? Og jeg synes, det er så dejligt med din ærlighed, for ærlighed er ind. Det er sgu, altså hvis I er i tvivl, så prøv med ærlighed. Så igen det her med fra mere til bedre, I kender det også godt for jer selv. Det kender I jo godt, ikke? Det her med, at hvis det er bullshit, så ryger det jo bare lige igennem. Hvorimod, hvis der kommer noget, der er ærligt og oprigtigt, så det kan godt være, det ikke er perfekt, men det har vi bare en meget større lydhedhed overfor. Der var det med bruttonationalproduktet, og jeg må gerne få slidesene bagefter, ikke? Og så kan I se, hvad det er for nogle ting og sager, man måler på her. Google er jo i dag, det er du sikkert flere af jer, der godt ved, men Google er i gang med at lave deres algoritmer om, så når dem, der kommer højere op i søgehistorikken, det er ikke dem, der får mange hits, det er dem, der er i stand til at involvere deres målgruppe i meningsfulde dialoger. Blandt andet har de er i gang med at udvikle det, der hedder AuthorRank. Den har jeg taget fra en artikel, der ligger inde på Amino, af en, der hedder Henrik Bundtofte, derinde, hvor han har skrevet, den hedder AuthorRank, så den er ret nem at finde. Super god artikel. Og hvor han så netop skriver om det her, ikke, med hvad er forskellen på det gamle SEO, hvor man, altså det her Search Engine Optimization, som jo netop kun måler på, hvor mange åbner en artikel. Men, altså hvor mange åbner en artikel siger jo ikke noget om, hvor mange der har læst artiklen, eller om den gav mening for folk, og bliver de glade for det, eller bliver de bare mere stresset, eller hvad gjorde de. Men AuthorRank kobler faktisk indhold hen til en enkelt person. Så det vil sige, hvis der er en af jer, der sidder i en virksomhed, og har brugt 10 eller 15 år på at opbygge en eller anden kompetence om at skrive og coache og udvikle på en eller anden kundedatabase og holde dem engageret i, om det nu er kaffe eller blæer eller whatever. Så det interessante, det er, at det bliver koblet til jer personligt. Kan I se det? Ikke? Altså hvis man nu har forlader den her virksomhed, hvor tror jeg så, den her den følger med? Den følger med jer. Er det ikke lidt lækkert? Ikke? Altså det betyder faktisk, at hvis man nu har opbygget et eller andet, der er 10 millioner kroner værd, så skal ens virksomhed faktisk, hvis de så vil overtage det her, og du så skal opdrage den næste, der kommer ind, ikke? Så skal de måske give dig 5 millioner kroner for at få lov til at overtage det her, man har bygget op. Altså det kan godt være, at Marx han går hen og får ret. Kan I huske, hvad Marx han sagde? Ikke? Det er det der med, at vi selv skal eje vores produktionsapparatet. Og hvis nu viden bliver produktionsapparatet, så skal vi sgu da også have lov til at eje den selv. Altså jeg kan sagtens se en fremtid, hvor vi også sidder og snakker med hinanden om dengang. Kan du huske dengang, man skulle arbejde for Danske Bank og sådan noget? Altså så skal man sidde i sådan en stor virksomhed, sådan en firma. Kan I huske det? Og så skulle vi alle sammen have det samme tøj på og gå på arbejde og sidde i myldret tid. Hold kæft, hvor sjovt, ikke? Fordi nu sidder vi måske enten selv eller i det, vi kalder for omsorgsfulde fællesskaber, hvor vi i virkeligheden får den der tryghed, som man har i en fastansættelse i små grupper af mennesker, som er lige så dygtige som en selv, og som bidrager til noget. Og så kan man sælge sine ydelser til alle mulige andre personer. Så det kan jeg sgu sagtens forestille mig. Hvis I har, nu har jeg ikke så lang tid med jer her, men hvis I har lyst til og vil vide mere om det her med, du talte om transformation, Louise, ikke? Og talte det her med, at du har brugt meget tid på at transformere både dig selv og din afdeling. Det er jo noget af det, som vi arbejder meget med som fremtidsforskere. Det er det, vi kalder for transformative megatrends. Megatrends inden for fremtidsforskning, det er de ting, som vi er så sikre på, som man nu kan blive. Altså det, man kan gå ud og lave statistik på, og så sige, det kan du ikke stoppe. For eksempel det aldrende samfund kan du ikke stoppe. Ofte der behandler man overvægt, altså obesity eller urbanisering som megatrends, men det er det faktisk ikke, fordi du kan godt gøre noget ved dem. Så de der ret sikre trends, som for eksempel det aldrende samfund, men også intelligens, altså ikke vores, ikke den menneskelige, det er slut. Vi bliver ikke klogere. Så, og i øvrigt også, kan I se den her, der hedder fra kompleksitet til simpleksitet. Noget af det, der sker i de kommende år, hvis ikke det allerede er sket, det er, at kompleksiteten overhaler den menneskelige intelligens. Og det betyder, at vi alle sammen går rundt og føler os som idioter.
Sagt på en anden måde, hvis I ikke i løbet af den seneste uge ikke har tænkt tanken, jeg er en idiot, jeg fatter ikke en skid. Hvis I ikke har tænkt det, så kommer I simpelthen for lidt ud. Altså selv Obama i dag, han går i seng om aftenen og sætter sig ved siden af Michelle på sengekanten og siger, kæft, jeg synes godt nok, der er meget. Min mand, der arbejder i en virksomhed, der blev ikke nævnt her på et tidligere tidspunkt, han kommer faktisk ret tit hjem fra møder med McKinsey, der har siddet og druknet dem i data. Og så siger han så, jeg fatter simpelthen ikke en skid af, hvad de siger. Sød skat, det er da for helvede derfor, du er gået på London Business School. Ikke? Det er fordi, du ligesom skal være, du skal kunne stille spørgsmål til dem, så de kan forklare dig, hvad meningen er. Så pinligt, ikke at sige, at man ikke forstår det. Så det må I godt nu. Altså, må godt lave sådan en Louise der med at stå der og sige, hold kæft mand, ikke? Jeg føler mig bare som sådan en gammel prut eller en idiot. Jeg fatter ikke en brik. Der er ingen, der fatter en skid af noget som helst i dag. Er det ikke dejligt? Ja, så er der dem, der ligesom prøver at lade, som om de gør, ikke? Altså politikere og statsminister og sådan noget, der tænker, vi ved det med, det kunne være så befriende, ikke? Hvis folk bare sagde, ved det sgu ikke? Hvad vi skulle prøve at finde ud af det sammen. Men den her model, det er de næste 10 år i en slide. Er det ikke dejligt? Ja, den ligger på vores hjemmeside, så I bare gå ind og hente den, og det er faktisk indtalt på video, sådan at man i ro og mag, der kan man sætte sig ned, få et lille 2 minutters videoklip med Ansgar, der siger fra mere til bedre, hvad det nu lige det betyder. Fra servicering til aktivering, hvad det nu lige det betyder. Den her med specielt, når man arbejder med, jeg skal lige se, om jeg har den ikke der, men her. Den her med, når man arbejder med markedsføring, ikke det her med, at vi går fra de gode historier til min historie. Altså, der er så rigeligt med gode historier, at du kan godt fortælle gode historier, lave branding og alt muligt pis, og store bannerreklamer inde på Kongens Nytorv, men folk de sidder og tænker, hvad har det der med mig at gøre? Den her over, som vi jo berører rigtig meget, ikke, hvor vi går fra dokumentering til monitorering. Altså, det er, synes jeg, noget af det mest spændende at beskæftige sig med. Og det er derfor, jeg også har tænkt mig, det er det, jeg skal bruge 10 år på at sætte mig ind i og kunne forstå, fordi jeg tror, der ligger simpelthen så meget guld begravet derinde. Så videoklippene i ro og mag, sæt jer ned og drink en kop kaffe, og jeg ved, der er mange virksomheder, der bruger dem netop for at få det der fælles ramme på, hvad er det egentlig, den her transformation den går ud på, hvor vi altså skal væk fra den inderste cirkel og mere ud i den yderste cirkel. Så det kan I bare tage stille og roligt, hvis jeg har lyst til det. Fra dokumentering til monitorering er noget af det, som vi taler om her i dag. Er der nogen her, der har prøvet at lave tidsregistrering? Er der nogen, der elsker at lave tidsregistrering? Så, elsker det, ikke? Altså, når vi dokumenterer, så sidder vi selv og reflekterer over, hvad det er, vi har lavet, så skriver vi det ned. Problemet det er bare, at vi er fulde af løgn og selvbedrag. Altså, overvægtige mennesker for eksempel, ikke, de underrapporterer med 30%. Og jeg ved ikke, om I ved det, men det er op omkring 25% af vores hukommelse, der menes at være det, der hedder falsk hukommelse. Det vil sige 25% af det, som I tror, der er sket, for jeg aldrig sket. Du blev aldrig glemt i det supermarked. Altså hvis man har en kæreste derhjemme, ikke, så ved man også godt, at der ofte er flere forskellige udgaver af den samme virkelighed. Ikke? Hvis man har været fuld i byen og sådan noget, ikke, så har man også nogle gange altså en meget optimal udgave af, hvordan man har opført sig, ikke? Som kan se fuldstændig anderledes ud fra andre menneskers perspektiv. Så dokumentering, det der med at spørge os selv, hvad tror du, hvad synes du, hvad har du gjort? Altså det er garbage in, garbage out. Så igen, om 10 år, der vil vi også sidde og snakke om, jeg kan huske dengang, hvor der var sådan nogen, der gik rundt med en mikrofon nede på Strøget og spurgte folk, hvad mener du om krigen i Afghanistan? Altså, hvor fanden skulle jeg finde det fra, ikke? Jeg kan huske dengang, det var sådan, hvor Gallup de ringede klokken 6, lige før man skulle til at sidde og spise, og spurgte dem, de godt måtte spørge os om nogle ting. Eller det der ikke med, at du skulle trykke nogle knapper af inde på en eller anden hjemmeside, ikke? Altså, jeg ved godt, når folk de siger fint, hvordan var konferencen, når de siger den fin og god. Jeg ved godt, hvad det er, de mener. Hvad er de mener? Lad være med at forstyrre mig. Ikke? Altså, ved godt, hvis man skriver et eller andet helt op i den ene ende, helt op i den anden ende, ikke? Så står der lort. Nå, hvorfor det? Så siger jeg, det var fint, det var rigtig godt. Det var rigtig godt, ikke? Ja, det betyder bare, at man er glad. Bare lad mig være. Så monitorering derimod, er der nogen, der dyrker sport? Eller ved, hvad sport er? Er det godt? Ja. Nogle af jer, der dyrker sport, der for eksempel løber med en pulsmåler, eller kører på cykel med en Garmin-computer, eller en Nike-app, eller sådan noget. Det er jo monitorering. Altså min mand, han har selv meldt sig ind i den klub, der hedder Mammals, Middle-Aged Men in Lycra. Det sker ofte omkring de 42 plus minus, hvor man er i den periode i livet, der hedder Stock in Fuck. Og man virkelig går fra mere til bedre, og hvor man ikke rigtig sådan er klar til at snakke med sig selv endnu. Så derfor så skal man helst løbe Ironman og køre på cykel, ikke? Så man kan komme væk hjemme fra sin irriterende kone og prøve på at mærke den efterårsskat. Ikke? Nå, men han fortalte mig, at de har været ude at køre, og så siger den ene til den anden, hvad skulle vi ikke køre 8 km mere, fordi så har vi kørt 100. Og så siger min mand, nej, det kan vi ikke, for min iPhone er ved at løbe tør for strøm. Det er ikke en rigtig tur, ikke? Hvis ikke den er blevet logget i computeren. Så spurgte jeg ham også om, hvis I nu, de kører i sådan nogle hold,
Og så kan man jo konkurrere mod nogle andre, ikke? Så AP Møller, de konkurrerer mod en bank eller sådan noget. Kunne I egentlig godt finde på, hvis der nu var nogen, der var lidt forkølet, kunne man så godt finde på at sætte sig ind i bilen, og så tænde for GPS'en på den der, ikke? Og så bare køre en tur, så bliver det jo lokket, ikke? Og min mand har bare sådan, jeg kunne tænke sådan en tanke, altså, tænk, at jeg kunne tænke sådan en tanke. Og det, der er så interessant i forhold til dokumentering og monitorering, ikke? Det dokumentering, der er vi fulde af løgn, ikke? Og den mest optimale udgave, ikke? Når vi monitorerer, så vi laver en aftale med os selv, og den holder vi altså. Det kan godt være, at vi kommer til at bryde den, ikke? Men så føles det bare så dårligt, fordi det her, det er jo mig selv, jeg har indgået den her aftale med. Jeg spurgte ham også om, kunne du forestille dig, at du fik sådan et eller andet, altså igen om 10 år, så kan du bare få skudt sådan en chip ind i armen, og så lyser det op. Fordi han står simpelthen hele tiden og savler hen med den der computer og måler og logger og deler og Twitter og Endomondo, jeg ved ikke hvad. Og så siger han, hvis nu bare var på din arm her, og så kunne du bare sådan tabe på den, ikke? Og så kunne du se dit kalorieforbrug, og du kunne se, hvor meget du skulle forbrænde, og du kunne se din muskelmasse og sådan noget. Kunne du godt tænke dig det? Og bare se på, om man ikke vil sige ja, ikke? Det vil jeg med mig gerne. Så er der jo helt klart, er der jo nogen, der tænker, at jeg føler kraftet med til Lolland Falster, ikke? Altså lad mig komme væk derud, hvor der sker jo ikke en skid.com. Men som, hvad hedder han, Colin han sagde ikke, it's inescapable. Ikke? Altså det er unstoppable og inescapable. Så hvad folk ikke allerede ved om jer, det er ikke sikkert, de vil vide det. Altså Amazon, YouTube, Twitter, Facebook, alt det der, det er én ting. Ikke? Men der findes altså også noget, der hedder elektroniske patientjournaler, og visakort, og rejser, og GPS'er, og medlemskort, og loyalitetskort, og alt det der. Ikke? Det er derfor, man er nødt til at have hjertet med i det. Fordi hvis I spørger jer selv, har I lyst til at give det data til folk, I ikke kan stole på? Så jeg har lyst til at give data om jer selv, jeres familie, jeres børn, mor og far, folk I godt kan lide. Politikere, ikke? Altså hvis ikke de har jeres bedste interesse ikke? Hvis ikke de er ærlige, har så lyst til at dele det med dem? Nej, I må godt sige ja. Det gør ikke noget. Jeg spørger bare. Altså danskere er notorisk ligeglade. Vi er sådan nogen, der bare smider vores CPR-numre rundt omkring og smider 12 og skattebrev ned i den der skraldebøtte, ikke? Hvor det ender op et eller andet sted, hvor folk de kan sidde og filtrere alt sammen. Så danskere er faktisk nogle af dem, der er mest ligeglade med, hvad vores data bliver brugt til. Men det er man ikke i andre lande. Der er der, og EU og sådan noget, ikke? De kommer også til at lave noget lovgivning på det her område. Men igen det her ikke med, at man kan sådan set sige, at hvis jeg nu har en eller anden fase i mit liv, det er ligesom en stor fødevaretrend i de næste 10 år, det hedder nothing harmful in my body. Det er den store fødevaretrend. Så hvis det er det, Nestlé for eksempel kan se, ikke? Det er folk, de køber altså ind efter det her, der hedder nothing harmful in my body, så kan du simpelthen designe hele den købsoplevelse, sådan at den passer til en kvinde, som er i starten af 20'erne, ikke? Og dyrker meget sport, og du ved sådan, ikke? Så får du det, der passer til dig. Og det kan man jo sådan set selv vælge. Der kan også være, der er nogen, der vil have everything harmful in my body, altså, hvis det er det, man er til. Så derfor så skal I gå hjem, og så skal I tænke over, hvad er egentlig de knappe ressourcer? Hvad er det, der er for lidt af? Fordi det, der er for lidt af, det er altid det, folk gerne vil have mere af. Og nu må I selv om, hvad ord I vil sætte på. Nu har jeg bare sagt det på, som ligesom gælder inden for min egen branche. Det er mere princippet i at sige, ikke? Men for det vi laver, det selvfølgelig vil også være noget helt andet, hvis man er i Afrika eller Indien. Eller så, ikke? Men sådan i Danmark, det der ikke er knaphed på, det er sådan noget som produkter, information, muligheder, data, gode historier, foreninger og medlemskort. Jeg ved godt, der vil sagt loyalitetskort, men altså har I ikke rigeligt plastikkort i pungen? Er der et mere, hvor I sådan tænker, yes baby, ikke? Når jeg arbejder med bankerne, så siger de vil alle sammen gerne lave kunderådgivning. Alle sammen gerne snakke med jer. Helst de rige er jeg, ikke de fattige. Jeg vil rigtig gerne snakke med jer, og det jeg så altid siger til dem, det er fint, men vi gider ikke snakke med jer. Gider I snakke med jeres bank? Sidder I og venter på, ring. Gider I snakke med jeres mobilselskab og forsikringsvæsen? Altså gider I snakke med dem? Vil I ikke bare gerne have, giv mig nu bare det, jeg har brug for. Shut up, ikke? Altså lad os nu bare være. Så medmindre man har et eller andet, der sådan er helt specielt og særligt, så er det faktisk bedre at have en IT-strategi, der hedder den gode BH. Den gode BH, det ved vi godt piger, ikke? Den gode BH, den løfter og støtter de rigtige steder, men ellers så gider vi ikke at lægge mærke til, at den er der. Løfte, support, fint, tak, så ikke mere. Det er igen det der med low tech and front, big data and back. Det der er mere knaphed på, det er jo sådan nogle ting som tid, energi, opmærksomhed, mening, originalitet, min historie, autenticitet. I hvert fald i de kommende år, som vi er på vej ind. Ikke? Det her med, at man faktisk har et eller andet, man gerne vil flytte på. Igen, hvis Google måler på, kan du involvere din målgruppe i meningsfulde dialoger omkring det, du gør, dit produkt, dit brand. Kan du så lytte højere til, hvad det er, de foretager sig med det, hive det ind, tænke over det om i nakken, ikke? Og så lave noget mere simpelt ud på den anden side. Er det at måle på, hvad det er, folk de gør, når de har fået dit produkt? Er det, hvis du er sundhedsvæsen? Det, de bliver målt på i dag, det er for eksempel mange nyretransplantationer, de kan lave i timen. Ikke? Altså det er igen det der med produktivitet. Kan vi så få den op? Skolelærer bliver målt på, hvor mange timer ligger de i arbejdsdagen. Det er jo stadigvæk ikke noget med kvalitet at gøre. Så her kan man altså begynde at måle på,
hvor godt klarer børnene sig senere hen i livet. Hvor på et sygehus, ikke? Hvor stor er helbredelsesprocenten af dem, som du sender ud. Så nogle helt andre ting. Google de siger jo også, at det vil være meget svært for nogen at sælge noget som helst, som ikke på en eller anden måde bliver oplevet som om, at det er skræddersyet. Og her kan man tænke tyske biler. Tyske biler, det er jo omkring 80% det samme, ligegyldigt hvad for en bil du køber, så de sidste 20% er lagt oveni, som er det skræddersyede. Og sådan kan man også tænke med sine produkter i fremtiden. Det er ikke det at sige, at jeg skal bage en ny kage forfra, hver gang jeg laver noget til folk. Men det er at sige, at man har de samme ingredienser, som så kan sættes sammen, så at folk de får den her oplevelse af, at det her det er lavet lige præcis til mig. Men det er altså også, apropos transformation, det er en radikalt anderledes måde at tænke på. Det er en radikalt anderledes måde at tænke på. Det er ikke det der push. Det er det at sige, at nu kommer du. Så vi er for eksempel i gang med min virksomhed at lave uddannelse uden lærer og uden lokaler. Fordi det jeg har fundet ud af, det er, at bare det at have jer siddende i det her lokale, hvor jeg står heroppe, det er sådan lidt lost cause helt fra starten af. Ikke? Det er fint nok, når vi sidder i sådan et arrangement som det her, ikke? Men hvis vi skulle sidde her i en uge, er det ikke rigtigt? Altså hvis I skulle sidde sådan her hver dag i en uge, det er ikke sådan, at I sidder og tænker, altså den uddannelse, som vi gerne vil lave, det er i ens eget liv, så man får træning i sit eget liv, i stedet for at man får uddannelse. Men det betyder, at jeg fuldstændig nødt til at give slip på alt, hvad jeg egentlig troede, at jeg skulle undervise i, og så til udgangspunkt i, hvad det er for en person, der kommer ind i stedet for. Det er den her megatrend, der også hedder fra ejerskab til adgang til. Altså man ejer ikke sin målgruppe længere. Altså stadigvæk vil du møde folk inden for nyhedsbranchen, specielt der med aviser. Ikke? Altså dem, der laver aviser i dag i Danmark. Stadigvæk tror de jo, at internettet det lukker lige om lidt. Altså, I kid you not. Du kan møde avisredaktører, der er helt overbevist om, at internettet lukker lige om lidt. Og Facebook, det er bare, altså det er sådan en fis. Det er sådan noget med folk, de sidder og opdater, hvad for nogle spejlæg de har spist i morgenmad og sådan noget. Altså ingen værdi overhovedet. Det lukker lige om lidt. Og de taler stadigvæk om, at de ejer deres publikum. Altså de ejer jer. Så det gælder om at få jer ind på platformen, ikke? Holder jo ikke, vel? Altså man har adgang til sin målgruppe. Vi kommer ikke til at sætte os ned til noget som helst, når de gerne vil have, at vi skal sætte os ned og kigge på det. Medmindre det er Matador. Eller en fodboldkamp eller sådan noget, ikke? Altså så kan det godt være, at vi bliver samlet om det, men ellers så bygger vi det op omkring os selv. Så det i bund og grund handler om, når man flytter sig fra mere til bedre, og man lige pludselig får det her store datahav, som man kan begynde at læse i, det er jo så at samle det sammen til at lave de her løsninger, som er godt hele vejen rundt. Altså man må rigtig gerne lave nogle ting, der fikser et problem hele vejen rundt, hvis man kan, i stedet for at det bare løser et problem her, som vi er vant til at tænke på i dag. Det er for eksempel en kaffekop, som Lavazza har lavet, som er en kiks. Er den ikke sød? Så man drikker kaffen af kiksen, og så spiser man kiksen bagefter. Og den har de lavet til Indien og Kina og udviklingslandene, fordi at det man gjorde i gamle dage, før industrialiseringen den kom dertil, det var, at man drak plastik, eller slået af lerkopper. Og når de der lerkopper, de så bare blev smidt, ikke, så regnede det, og så var de væk. Men nu har man så fået plastik- og polystyrenkopper, det vil sige, at de pludselig har de fået det her store problem, som vi har eksporteret til dem. Så måden, de så forsøger at løse det på, det er ved at give folk noget at spise samtidig. Er den ikke sød? Et andet godt eksempel på det her med big data, hvad det er, det fortæller os, som Colin han også var inde på, det er, at man har fundet ud af, fordi hospitaler er jo klart nogle af dem, der bruger det her big data rigtig meget, at en af årsagerne til, at folk, når de har været i fuld narkose efter en operation, vågner op med meget kraftig hovedpine, det ved jeg ikke, om I har hørt om, men det er så meget typisk, hvis man har været i fuld narkose, ved opereret, så får man hovedpine, det er fordi, de ikke har fået kaffe. Er det ikke interessant? Det man spørger om, det er sådan, hvis man siger til en læge, hvorfor har folk hovedpine? Jamen, det er vel fordi, de har været i narkose. Altså, det må være narkosen. Lad os bruge nogle millioner på at lave bedre anæstesi. Og så spørger man patienten, hvorfor har du hovedpine? Ja, du lige skårer de mig altså. Det tænker du selv. Men det, som de der data viser, det er, at det er faktisk fordi, de ikke har fået kaffe. Altså, alle os, der drikker meget kaffe, hvis ikke vi får kaffe i 2 dage, så får vi også hovedpine. Det er jo interessant, ikke? Det er jo derfor, der også ligger i big data, ligger der jo ikke kun vækst og penge. Der ligger nogle enormt store besparelser og en enormt stor værdimæssig impact. Så hvis ikke vi også måler på noget andet, altså netop det her med gross national happiness, så har det slet ikke den samme værdi, som det har over den her industrisamfundsmodel, hvor vi sidder og tænker, hvad får jeg ud af det? Hvad for nogle penge kan vi tjene på det? Så en af de her årsager til, at den her kaffekop også er blevet udviklet, det er fordi, at snakker man med de store internationale virksomheder, blandt andet sådan nogle der som Nestlé igen, så er deres strategi for de næste 10 år, en af deres vision, det er, at nu gider man simpelthen ikke at sidde og snakke mere om CO2 og miljøkonferencer og bæredygtighed og pis og lort og manualer og kvalitetsrapporter. Det gider man ikke mere. Nu skal det være med handling først. Så de er sådan lidt enstemmigt blevet enige om, at det de skal, det er, at de skal redde verden, hvis vi skal være med på den.
så skal det være at lave gode, sunde, bæredygtige kvalitetsprodukter til den fattigste milliard i verden og til middelklassen i Europa og USA. Så hvis I godt kunne tænke jer at være fattige, så skal det være nu. Det er det bedste tidspunkt i verdenshistorien til at være fattig på. Men vi ved jo aldrig, der kan godt være, der sidder en, der tænker, jeg gad sgu da godt at prøve at bo i ghettoen i Indien. Så er det nu. C.K. Prahalad har blandt andet skrevet den her bog, der hedder The Fortune of the Bottom of the Pyramids. Altså det, at man lige pludselig begynder at se fattige mennesker i verden, ikke som sådan nogen, der skal ned og have ulandsbistand, men som et kæmpestort lukrativt marked, og at man faktisk kan booste hele den her økonomi, fordi der lige pludselig er kommet mobiltelefoner og mikrolångivning, og netop fordi, at den her meget store del af velfærdsverdenens virksomheder og deres medarbejdere faktisk får et kæmpe kig ud af at være ude og give produkter til de her mennesker, som får det så meget bedre. Afrika kan jo springe hele industrisamfundet over. Så Afrika kan faktisk lykkes med at hoppe herfra, hvor de er nu, så hoppe industrisamfundet over, og så gå direkte til hvor transformerende vi nu er herude på grund af de her teknologier. Det kan faktisk godt lade sig gøre. Så kan det være, at de afrikanerne, der sidder om 10 år og siger, spis nu op. Der er sultne børn i Danmark. Fordi i Danmark de næste 10 år bliver sandsynligvis meget, meget værre. Og for 2 år siden sluttede jeg af med at sige, før det bliver bedre. Men nu er jeg sgu ikke så sikker længere. Altså det kan godt, vi tror godt, vi skal indstille os på, at det bliver meget, meget værre. Før det måske bliver bedre. Til gengæld er biolog uddannelse. Og man skal ikke undervurdere menneskets evne til altid at tilpasse sig. Altså jeg tror, at det vi vil sige om 10 år, der vi vil kigge tilbage, og så vil vi sige, at den periode lige nu, den var simpelthen dekadent og visionsløs og ulækker, og der var ingen, der vidste, hvad der var op og ned, og hvad der var rigtigt og forkert, men nu har vi ligesom fået fokus på de gode, sande værdier. Nu har vi arbejdet os ud af det. Vi gider ikke at høre mere pis og lort, vel, fordi nu er det familie, og det her det nære, og det her vi godt kan lide, ikke? Det skal bare du. Det er altså et meget klart trend i tiden. Det er ikke en megatrend, men det er en trend. Og jeg kan godt sige, at de der 2 kort, altså den der og den der, når vi arbejder med virksomheder og mennesker ligesom jer, skal I tænke, vi er jo fremtidsforskning for the people, by the people. Vi er jo ikke ejet af nogen, så det er jo jer, der er med til at finansiere det, vi laver. Og der sætter vi jo folk alle mulige forskellige til at jamme med de her kort, som vi har. Så har de måske en bunke her, og så skal de pille dem ud, som de synes er mest vigtige. De 2 kort, de bliver valgt hver gang. Og for at citere en direktør direkte, så taber middelklassen i Europa, inklusiv Danmark, fordi vi er for dovne, for fede, for kælede, og vil opleve det at gå til lægen og betale 50 kroner for at blive tjekket, som så stort et indgreb i vores velfærdsrettigheder, vi er nødt til at gå hjem i seng med en lille depression. Så tag den. Og det vil jo så sige, at dem, som taber i fremtiden, det er sådan set ikke de ufaglærte. Det er de velmenende, veluddannede akademikere. Det er dem, jeg læste statskundskab sammen med, der skrev specialer om strandkultur på Copacabana. Og som synes, det er vildt uretfærdigt, at der ikke er et job til det. Eller hendes veninde, ikke? Der skrev specialer om placering af kommaet i spansk grammatik. Hvorimod dem, der gider at tage fat, altså dem, der gider at lave nogen, dem, der læser antropologi og siger, så tager jeg sgu det job ved kassen i Føtex, fordi så kan jeg da lære noget om, hvordan folk de opfører sig. De skal nok klare sig. Jeg hørte også dem, der kører ud med varer fra nemlig.com. Den er godt nemlig.com, ikke? Det der online supermarked. Nu der er jo nemlig.com, så er der Usuma. Usuma kan nu i dag servicere 4 millioner danskere. Altså Usuma kører så ud fra supermarkeder, hvor nemlig.com kører ud fra eget lager. De der nemlig.com folk, de fortalte mig, at i dag, det går så godt, det er de bygget kæmpestort lager, jeg tror, det ligger i Rødovre. Og når det er lukket af, så kommer der ikke mennesker derind længere, så det er kun sådan nogle robotter, der kører rundt med de der varer. Og så det allermest spooky, det er, at om natten, der kører de der robotter rundt og flytter på varerne, fordi de kan beregne sig ved hjælp af det der big data, ikke? Så gætter de så på predictive analysis, hvad det er for nogle varer, der skal sælges i morgen tidlig. Er det ikke ulækkert? Det er altså sådan lidt spooky, ikke? At nu er det sådan et sted på jorden, som ikke er for mennesker, men hvor der bare er kunstig intelligens inde. Men de der drenge, der kører ud, de siger, at de kan simpelthen ikke få danskere til at tage de jobs med at køre ud med varerne. Så det er anden generations indvandrere. Og så er det faktisk også nogle pensionerede supermarkedsfolk, der synes, det er helt vildt hyggeligt. Ved du, hvad de tjener om måneden for at køre med varer? Mellem 50 og 60.000 kroner. Så arbejder de også meget, ikke? Jeg skulle fandme ikke sidde ret længere på dagpengekontoret der, før jeg var ude og køre med varer for Usuma. Så det her, som I jo sikkert også selv har snakket meget om hjemme i jeres respektive virksomheder, så er det jo den her håndholdte device, hvad end vi kommer til at kalde den i fremtiden, som vi bærer rundt med os, som gør, at man faktisk kan få det her fantastiske liv til at hænge sammen. Den kan både gøre os rig, og den kan gøre os rask. Man kan jo også nu få en app, hvor man kan tage et billede, hvis man har et lille modermærke, og så bliver det scannet, og så bliver det uploadet til en anden database, hvor det så kører igennem, ikke, i sådan rød, orange eller grøn, og hvis den er grøn, så får man bare besked om det er fint, ikke? Og hvis den er orange, så siger man, hold øje med det, og hvis den er rød, så kører den så direkte videre ind til nogle rigtige læger, der sidder, altså worldwide, ikke? Kører det her ind fra.
der sidder og kigger på, og så siger, at det skal opereres, og du skal gå til læge, og så videre. Ikke? Så ved hjælp af det her, som egentlig er tilgængeligt for langt de fleste mennesker til en overkommelig pris, der kan man altså få en indgang til at skabe rigtig meget dejlig værdi. Det betyder jo så omvendt, at i løbet af de næste 10 år, der får alle fordyrende mellemled kniven. Alle fordyrende mellemled får kniven. Så I skal kunne sige til jer selv, når I kigger i spejlet, hvad er det for en værdi, du skaber? Hvad er meningen med det, du laver? Man skal jo kunne gå ned til en medarbejder, lægge hånden på skulderen og sige, hvilken mening skaber du? Prøv at gøre det ud i en kommune. Hvad? Hvad det mening? Det har jeg sgu aldrig nogensinde tænkt over, ikke? Der var en anden virksomhed, jeg var ude i, og der satte jeg dem til at snakke med hinanden, og så siger der så 2 kolleger, der sidder og snakker, og så siger den ene så, jeg kunne egentlig utroligt godt tænke mig at vide, hvad for en værdi mit arbejde skaber for dig. Så tænker jeg, ja, den sætning rummer faktisk næsten alt. Forstår jeg ikke? Det her med, hvad er det egentlig for en værdi, det jeg laver skaber for dig? Det synes jeg, svensker over den, og mere til bedre. Altså det synes jeg bare rummer alt, fordi det er det her spørgsmål, at sige, jeg sidder og laver noget, hvad er det egentlig for et impact, det har på andre mennesker? Og der kan det jo godt nogle gange, man kommer til svaret, hvor man siger, ingen. Det kan jo godt være, hvis man egentlig finder ud af, at jeg arbejder, men det har faktisk ingen som helst positiv effekt på andre mennesker. Så er det kunst. Nogle gange kunne man også godt sige, det har en negativ effekt på andre mennesker. Og når det så går op for en, så kan det godt være ret voldsomt for folk. Og der skal man også bare vide, at hvis man laver sådan en transformation, som Louise har kommet igennem, hvor man så siger, okay, nu skal vi give slip på noget, som faktisk definerer os rigtig meget, og som er udspillet og outdated, fordi vi gerne vil noget bedre. Det kan man godt mentalt forstå, men ens krop får en mini-depression. Det er ligesom at holde op med at ryge. At nogen her, der ryger, eller har røget. Altså, ens krop kan jo ikke forstå, at den ikke kan få den der cigaret. Vel? Altså, hjernen kan godt sige, at det skal vi ikke, det bliver bedre for os, men kroppen reagerer ligesom et 5-årigt barn. Så man får faktisk en mini-depression. Og det er helt vildt godt at vide. Jeg har faktisk lige haft det. Og jeg kunne sagtens grine af det, fordi jeg synes, det var helt vildt sjovt, ikke? At man så kan mærke, hvordan den der måde, på kroppen den, fungerer. Så det er jo sådan nogle udtryk, ikke, som det her med, we need banking, but we don't need banks. Vi har brug for uddannelse, men vi har ikke brug for skoler. Vi har brug for journalister, men vi har ikke brug for mediehuse. Ja, hvis vi prøver at lave det med sig selv, ikke? Og så sige, at i virkeligheden så er det ikke effektiviteten, det er effekten, der er det interessante. Vildt skægt, når man er ude med chefredaktør og siger, jeg kan ikke se fidusen i at have mediehus i fremtiden. Det kan jeg sgu ikke. Så sidder de og siger, det må lige forklare. Så siger nej, det skal jeg ikke. Det skal I forklare. I skal forklare, hvorfor skal vi, der sidder her, have mediehus i fremtiden. Ved I godt, hvad Politikken tjener deres penge på? Politikken Plus. På hjemmesko og rejser og kulturoplevelser og sådan noget. Det er sgu da ikke en skid med journalistik at gøre. Så journalister, kan I se tilbage til den der author ranking? Altså journalister ja, mediehuse nej. Det brand, der ligger i et journalistisk mediehus, det vil bare flytte over på et eller andet forening af journalister, der har sådan en author ranking, der bliver målt på impact i stedet for. Kan man sagtens gøre. Så jeg skal op og snakke lidt med Colin. Skal I se, hvad siger tiden? 5 minutter tilbage. 5 minutter, det er godt. Op og snakke med Colin. Det her med, fordi at inden for et IC-verdenen, der bruger man det der analysebegreb hele tiden. Nu er jeg altså selv naturvidenskabeligt uddannet. Analyse betyder at skille ad. Syntese betyder at bygge sammen. Og jeg tror faktisk, at man skal begynde at droppe lidt det der analyseudtryk, for jeg tror ikke, det er det, man mener. Jeg tror, det er ret vigtigt, at man begynder at sige, at det er altså data synthesis i stedet for. Analyse er ikke noget job. Det tror jeg simpelthen ikke, det er. Og hvis man skal se det på en grim måde, så siger vi også, at hvis man er papirskubber, altså hvis det, man laver en hel dag, det er at sidde foran en computer med enten at sidde og kigge ind i noget, eller man har noget papir, man skubber frem og tilbage, så taler man i telefon og sidder sådan her, eller sidder i et møde og snakker. Kan I huske trykker og sætter? Er der nogen, der er så gamle som mig? Husk trykker og sætter fra gamle dage, som satte aviser op. Ikke? Sætter, de satte bogstaverne op. Sætter. Trykker, de trykt. Trykker. De brugte hele min barndom på at strække. Simpelthen så børnefamilier var sure, ikke? Fordi der kom den der digitalisering. Man siger, det er synd? Ja, måske. Ikke? Er det hårdt? Ja, det er det nok ikke. Men er der i dag jobs til trykker og sætter? Der er 2 i den gamle by i Aarhus. og sådan er det faktisk med analysejobs i fremtiden. Det er nutidens trykker og sætter. Så hvis man sidder med det der papir og sidder og laver analyse, så skal man så til at begynde at lave noget andet. Så det er ejendomsmælere og bankrådgiver. Jeg tror ikke, det er så meget IT-folk, for jeg tror ikke, de laver analyse. Jeg tror, de laver syntese. Og don't get me wrong, jeg tror stadigvæk, at det er godt at vide, hvad det er. Altså ligesom sådan en craft eller en kunst eller en hobby, man dyrker, at man forstår, hvad analyse er. Men det er på mange måder ligesom at sige, at du skal vælge mellem, om du vil forstå, hvordan en bil hænger sammen, eller om du vil ud og køre i bilen. Du skal vælge mellem de der 2 ting, hvad er det primære for dig. Og jeg er sikker på, at I vil sige, at det primære for mig, det er at komme ud og køre i den bil. Det er det der big data, det kan. Det er det der syntese, ikke med at bygge det sammen og så sige, hvad er meningen, hvor skal vi hen? Lad være med at fortælle mig, hvad der er nede under kølerhjelmen. Altså alt det der lange nakkehår behøver jeg ikke at vide noget om.
Jeg skal bare vide, hvad for nogle knapper, hvad skal jeg dreje, og så skal jeg nok selv finde ud af, hvor jeg skal køre hen. Det er faktisk sådan, at hvis du tager, hvis jeg sagde til jer her i dag, ikke, nu skal I vælge analyse eller syntese. Og her, I laver analyse, og I laver syntese. I skal skille ad, ikke, og, sådan, og dele op og lave segmenter og alt muligt ting. I skal bygge det hele sammen. I skal lave sådan nogle Lavazza-kaffekopper, ikke, og I skal finde ud af, hvordan der bliver positivt impact. Gross national happiness, gross national productivity. Jeg kan godt lide, at der er nogen, der begynder sådan at læne sig derovre, eller herovre. Så hvis jeg så tager en uddannelse som hjerteforsker, inden når jeg bliver 80, og klipper skallen op på jer, når jeg er døde, så kan man se forskel på jeres hjerner. Er det ikke interessant? Så kan jeg se, at det er en analysehjerne, jeg kan se, at det er en syntesehjerne. Og jeg kan se, at den der hjerne ser meget sjovere ud. Altså den der over, det er sådan, hvor man siger, nej, kom og se alle sammen, ikke? Med de der analysehjerner. Så jeg tror virkelig, at man skal begynde at tale meget mere om, at det er syntese, der er det interessante. For IBM har jo selv udviklet den her computer, der hedder Watson. Kan I huske Deep Blue, der kunne spille skak? Watson ved, hvad den spiller. Jeopardy. Så den kan jo så forstå, når man sidder og kigger i alt det her big data, hvad er det egentlig, der sandsynligvis ville være svaret på den her. Og så komme tilbage med noget. Men igen, hvis vi ikke ved, hvis vi ikke kan det, I kan herover, ikke, med at syntetisere og tænke i mening, så er det jo bare en kæmpe stor pool af ting, hvor vi kan sidde og måle på, hvor mange penge, og kan vi så tjene noget på det, ikke? Men hvis man har, og begynder i dag virkelig sådan at oparbejde det her med, at det er sgu chauffør, der er interessant, ikke? Det er det der med at kunne finde ud af, hvor vi skal hen, hvor vi skal køre, offroad, lige ud, mere og bedre. Det er det, der er det interessante. Det der med at få system på, og sammenhæng og helhedstænkning, der er interessant. Så jeg synes heller ikke, vi skal kalde det data mining. Jeg synes, vi skal kalde det for meaning mining. Meaning mining, ikke? Hvad fanden er meningen? Data mining, det er det, alle de andre kommer til at lave, ikke? Men meaning mining er i virkeligheden det, vi hellere vil have. Fordi data bliver ligesom at grave i en guldmine. Man skal vide, hvor det er, man skal lede henne. Det vil sige, at hvis du graver en guldmine, så har du også nogle indikatorer, du kan gå og kigge på og finde ud af, hvor vil det være bedst at grave henne. Og så smider man lige sådan nogle geniale algoritmer og nogle vildt smarte mennesker oveni, og så kan man finde sammenhænge af enorm værdi. Og så skrev du så til mig, og det der jeg skrev til mig i går, Anja, det der med vildt smart, behøver man det med vildt smart? Og så sagde jeg, ja, jeg tror man skal være smart, men jeg mener nemlig ikke klog, altså jeg mener ikke sådan akademisk klog, godt begavet, men jeg mener smart, den der sådan street smart og lidt op i årene, ikke? Sådan der med, at man ligesom har fået et visdom på, og den kender jeg godt, og den har jeg set, ikke? Sådan at man kan tænke i mønstre op i sit hoved. Kan I se forskellen? Vil de ikke også hellere være sådan lidt street smart? Er det ikke lidt federe, hva'? Ja. Så, og så den sidste ting her, som jeg også synes er rigtig, rigtig vigtigt i forhold til at få det hele til at fungere, det er, at der er altså ikke nogen, der kan alene længere. Så hvis I sidder og sejler i jeres egen sø og føler jer ensomme, det er også en megatrend. Altså ensomhed er en megatrend. Og igen, hvis vi bare ligesom kører with the flow, så noget af det, der kommer til at ske helt af sig selv, det er altså, at folk kan sidde derhjemme alene i deres pæne lejligheder og blive serviceret over nettet og få lige præcis det de vil have, så man får det der instant happiness af, det var dejligt, ikke? Og så spiser man, og så sidder man der helt alene, sin kat, ikke? Der heller ikke gider en, ikke? Altså det kom helt af sig selv. Og vi skal også huske på det der med, at ligesom jeg sagde til FDB, da jeg var ude hos dem, som også rigtig gerne vil have sådan noget medlemskaber, ikke? Så sige, I skal bare huske FDB, vi gider ikke jer, vi gider godt hinanden, ikke? Vi gider godt hinanden, men vi gider ikke virksomhederne. Og sådan er det, altså også sorry til IBM, ikke? Sådan har jeg det garanteret også selv. altså man gider godt sine kollegaer, man gider godt kunderne, man gider godt projekterne. Men det der med, at der ligesom skal man, altså det der IBM'et, folk tænker faktisk mere på, at det er sådan et eller andet form for fællesskab af dygtige mennesker. Ikke? Vi er sådan lidt mere på vej over det der med Marx, i stedet for det der med sådan ejet af kapitalfond og store virksomheder og ledere og direktører. Ikke? Så bliver det faktisk mere og mere sådan noget netværksbaseret. Og det vil sige, at den egenskab til at kunne etablere omsorgsfulde fællesskaber, det er en utrolig vigtig kompetence. Og hvis der er nogen af jer, der har børn, så er det faktisk noget af det, de skal til at begynde at lære meget tidligt. Det gør man også i folkeskolerne i dag. Det her med at etablere omsorgsfulde fællesskaber. Et omsorgsfuldt fællesskab er kendetegnet ved lange, sunde, konfliktfyldte forhold til andre mennesker. Hvem var det, der havde børn? Tillykke. Det samme, hvis jeg har en kæreste, eller gerne vil have en kæreste, så skal man faktisk være rigtig glad, når man kan pisse hinanden af. Så skal man sige til, nej, hvor er det godt, du irriterer mig. Fordi det er så nemt at komme til at bare gå sammen med andre mennesker, der er ligesom en selv, der synes det samme, og så kan vi brokke os over de samme ting og tænke på den samme måde. Men i virkeligheden, hvis du siger noget til mig, som jeg bliver helt vildt irriteret over, så skal jeg sige, lige gå et skridt tættere på. Prøv at sige noget mere. Det er simpelthen så irriterende. Du har ret i et eller andet. Det er derfor folk er irriterende. Så fra nu af, der skal I starte alle diskussioner, hvis der er nogen, der bliver irriteret med at sige, det du har ret i, det er det. Og så skal den anden også sige, det du har ret i, det er det. Ikke? Og så kan man sige, men det der så virkelig pisser mig af, det er den der ting, ikke? Og den der ting.
Faktisk skal man starte med at give hinanden ret. Man skal starte med at søge konflikterne. Og det er også det samme, hvis man laver noget som helst online. Du bliver nævnt det her med en tweet, der bliver smidt ud med noget med den der virksomhed, shippingvirksomheden, du nævnte, ikke? Og han sagde det der med musen. Jeg kan også huske, McDonald's fik en sag på nakken på et tidspunkt. Det var altså før internettet med regnorm i deres burger. Så det er jo ikke noget nyt, vel? Og den historie, den kørte også over hele verden. Så det er ikke så meget det her med, at man skal være bange for, at der sker noget skidt. Fordi det kommer der til at ske. The shit will hit the fan. Det, der er det interessante, det er jo, hvordan reagerer man, when the shit hits the fan. Så man kan godt se, alt det her med det sociale og digitale, det er simpelthen et fitnesscenter for hjernen. Og det er også en ledelsesmæssig udfordring til at sige, ligesom med Telenor, ikke, der fik hele den der bucket of shit hældt ind på deres Facebook-profil. Hvordan reagerer du så på det? Robusthed. Robusthed bliver skide godt, ikke? Det her med ikke at være så sårbar og vælte, bare fordi der er nogen, der puster på en. Ikke? Altså, han venter har en depression. Han sagde, du behøver altså ikke at være så flink. Jeg kan ikke få det værre. Og det her med, at det bliver værre i løbet af de næste 10 år. Altså sådan rent det der velfærdsmæssigt, ikke? Eller kan man sige, velstandsmæssigt bliver det værre. Men velfærdsmæssigt kan det sagtens blive meget, meget bedre. Fordi vi ligesom får ryddet op og får fokus på noget bedre og får noget at kæmpe for. Så konflikt er godt. Så gik du og sagde, at du var gammel, ikke? Må jeg spørge, hvor gammel du er? 43. 43? Jamen, så er du gammel. Ja, det er du. Ja, altså faktisk, det her det er et billede af, hvordan I kommer til at se ud, når I bliver gamle. Okay? Sådan her ser man ud, når man er 42 indvendig. 42, ifølge statistikkerne, er det tidspunkt i ens liv, hvor man er allermest sur, indebrændt, konservativ brokmås. Man skulle faktisk ikke have lov til at bestemme noget som helst, eller sidde på nogen som helst ledelsesmæssige poster i en alder 42. Så ifølge statistikkerne bliver man født glad, og så går det ned ad bakke med humøret, og så skraver man bunden som 42-årig, stock and fuck, kører på cykel med dig selv, eller Iron Man, og sidder og brokker sig, og så giver man slip for at ryddet op, og så kommer man over i den sidste fase, der hedder floating on crap. Og så siger jeg, okay, vi får aldrig styr på en skid, ikke? Lad os nu bare lave det, der er sjovt, og det, der er bedre, og det, der virker, ikke? Og så resten, det må bare ligesom følge efter. Men det er bare meget vigtigt at vide det her med, at sådan her, altså gammel, det er, når man er 42. Men gammel, når man er 42, så skal man have brokket af. Hvis I selv er 42, eller arbejder sammen med nogen, der er 42, eller gift med nogen, der er 42, så skal de af med det. Altså, og man skal ikke prøve at gøre det bedre. Hvis der er kolleger, ikke, der siger, der er ingen, der kan lide mig her. What's to like? Ikke? Altså, helt ned ad vende. Og det, der så sker, nemlig når man kommer over på den anden side af det her, det er jo så, at man faktisk kan grow young, i stedet for grow old. Det er et meget godt sted at starte med alt det her. Det er at huske på, jeg sagde mere så bedre, ikke? Men en anden ting, I virkelig skal huske, det er, at gammel, det er bare dårlig software. Så gammel, det er intet andet end dårlig software. Og det er en meget vigtig del i den her transformation. Det er, at der er altså ikke nogen, der bliver gamle på den måde, som man bliver gammel på i industrisamfundet længere. Og det, der så sker, det man nemlig skal gøre, det er, at man skal sige til sig selv, okay, hvis det sådan, jeg ser ud indvendigt, så ser du ud indvendigt lige nu. Og de der mennesker, de har ligesom taget patent på virkeligheden. Ikke? Og de siger, jeg er sådan irriteret, og jeg forstår ikke det der, jeg gider det ikke. Og hvis man så låser sig fast, og så siger, og sådan er det, så bliver man ved med at se sådan der ud, så følger kroppen bare efter. Men så gør man det, som du har gjort, ikke? Hvor man ringer ud til CBS og får sin vildt irriterende mentor på 22 til at komme ud og tvinge en til at lave Twitter-beskeder. Og ved du, hvad der så sker? Det har hun jo så sagt til sig selv, altså jeg gider ikke blive ved med at være irriteret over de samme ting. Nu skal det være nogle nye ting. Det skal være noget, der flytter mig, jeg skal være irriteret over. Jeg gider ikke blive ved med at skændes med min kæreste over de samme ting. Så det skal være stock and fuck forever. Nej, det skal være nye ting, ikke? Vi giver hinanden ret. Altså jeg har for eksempel fundet ud af, at min mand altid har ret. Pisse irriterende. Så nu får han bare ret fra starten af. Han er så glad. Ja. Så sker der så det, at man grower young i stedet for grow old. Så i virkeligheden er du faktisk kun 41. Jeg er så glad for, at du siger, at det går over. Ja. Det er bare en fase, det går under hernede. Ikke? Så sker der det, at man fylder 43 udenpå, 41 indvendigt, 44 udenpå, 40 indvendigt. Med på den? Mm-hmm. Jeg vil skyde dig til 32. Ja, en ja. Stil. Ja, jeg tror, der er nogle youngsters in the room. Der er også nogen, der er gamle. Jeg vil sige, når man kommer under de 30, så må man selv vælge. Så er det 17,5 og så videre. Det er 90. Det vælger man bare ikke. Så skal man selvfølgelig også opføre sig derefter. Er det ikke dejligt? Så det der med at vide, op til 42, der sidder i den grønne der, ikke? Så det første værnepligt, det er op til 42. Og så alt det, du laver der, når du så er blevet 42, siger okay, nu starter forfra.
Ikke? Nu har jeg lært det her dertil, ikke? På ikke lave samme fejl. Så nu skal jeg være klassisk koncertpianist, eller åben svingerklub, eller whatever. Ikke? Hvad er det, jeg har lyst til? Det må I sgu selv om. Så i bund og grund, altså fra mere til bedre, godt at huske på, gammel er bare dårlig software, og så husk det her med at lytte højere. Så hvis det er nyt for jer hele det her område, så husk, det tager altså 10 år eller 10.000 timer at blive rigtig dygtige til det. Vi har også god tid til det. Og det er jo et fedt område at beskæftige sig med og blive klogere og dygtigere på. Hvis I er i tvivl, hvis I sidder og siger, er det mere eller er det bedre? Hvis I siger, er det mere, jeg tror det, så lad være. Så lad være, fordi så bliver der plads til at lave noget bedre. Men som tommelfingerregel, så er det også, altså, så er det her det er noget, man skal eksperimentere sig ind i. Det er bedre at lave noget lort, man kan forholde sig til, end en perfekt plan, man aldrig nogensinde ser. Og jeg har faktisk holdt op med at holde foredrag om noget som helst digitalt, hvis mit publikum ikke har prøvet det. Fordi nu er jeg ude i staten, ikke? Og hvis man siger til dem, at nogen her der er på Facebook, hvis jeg siger, undskyld mig, så kan jeg altså ikke holde foredrag for jer. Fordi så er det ligesom at komme ud og tale om sex for folk, der er jomfruer. Altså, jo mere du viser dem billeder af sådan nogle store tissemænd, ikke? Jo mere bange bliver de, ikke? De tror bare, de skal klaskes i hovedet med den, ikke? Så hvis man er fuldstændig uberørt af det, ikke? Så er det jo helt vildt skræmmende. Så det er faktisk det første punkt, det er bare det med at sige, nu prøver I det for helvede, I behøver ikke at kunne lide det. Fordi det er ligesom at få plukket sin mødt om. Altså, jo mere man snakker om det, jo mere bange bliver man, ikke? Jo længere tid man venter, jo mere pinligt bliver det, ikke? Men når først man ligesom er kommet i gang, ikke? Så ved man også godt, okay, det her det er et spørgsmål om træning, ikke? Så husk at hjælpe hinanden, og undskyld, at jeg kom til at gå over tiden her midt i frokosten, men jeg blev sgu engageret i mig selv. Men hvis der er noget, I gerne vil vide, vil jeg sige, ligesom at Colin, jeg har også, og meget velkommen til at sende e-mails og så videre. Vi kører faktisk en lille transformationskursus, som I kan stå på i jeres eget liv. I skal bare have en notesbog og en body. Den løber ind på Amino, hvis I kender det website. Men jeg skal bare skrive og sende mig en mail med en e-mailadresse, den står her. Men ellers vil jeg sige tusind tak, fordi I lyttede. Skal jeg ikke stå i vejen for jer.